Ingenting at fortælle endnu om de falske mennesker, jeg har gennemskuet. Vi er alene, og vi ved... Mor, det spiller Gilly igen! Tidligere. Shwartmer. Smil i Milano. Hun kalder mig... Preben! Jeg hader katte! Jo, hvor er Preben? Hvad ved du med Michael? Jo, jeg har ikke set ham siden jeg kokkede i går, mand. Jo, men han er sådan... Og så gik jeg... Og sådan... Jeg vendte den vej. Og sådan... Jo, elskede du, jeg var mere end Sofie Linde, bror. Jo, men det er fordi, at... Og så gik jeg rundt... Altså, er det ikke på tide, vi får en ny kat alligevel? Altså, den er lidt grim og sådan... Altså, jeg forstår ikke helt, hvad er problemet. Jo, Bertha, det er fordi, han tager til staden, eller hvad jeg bror. Bare... Livets musikstudie. Jamen fuck, forstyrrer mig. Kærlig Kid, vi vil gerne takke dig for din indsats hos Universel Musikgruppe. Men desværre bliver vi nødt til at fyre dig. Det var alt for uprofessionelt, at der er kidnappet til sig skat. Hvad er det for noget lort? Nu skal jeg vise dem uprofessionalitet. YouTube, hvor mig. Fuck dig, din fucking lortekunstner. Du kan ikke få noget at skrive teksten. Det er altså lort. Det er den eneste gode sang, du har. Det der er fucking skrevet. Og jeg har ikke fået det eneste krone for mit arbejde. Jeg tager en fucking lort, og så kan du noget, din fat svag idiot. Jo, så jeg har en idé. Hvis vi lige spiller noget Gilly, så kan det være alle misser, der kommer på en gang, mand. Og det kan få en god idé, mand. Jeg er stærvpromis. Jeg er min zone, jeg er ligeglad. Natten er lang, jeg skal nok bo, jeg er ligeglad. Sværv, der er meget misser ved Græmer, mand. Jeg har bare ikke mit job tilbage, jeg sværer. Jeg kan godt tænke mig at tale med jeres CEO, Rasmus Sebak. Jeg tror, han har givet mig den indsat med en fejl. Tryk på mig. Mommy? Ja, Livet. Tryk på mig. El Papitano. Brother miss, lad os finde Preben. Bror, den ligner low-key vores skide statsminister med Frederiksen. Men muletten passer ikke lige helt. Bror, den ligner min venstre nos. Højre nos. Min straight homies. Tessa. For satan! Ej, shit, det gør mand. Fuck, men Versace, okay? Hvad fuck, hvorfor er der et hul i fucking gulvet? Hvad er det for noget uprofessionelt lort? Hvem er du? Tommy Seber! Du er ikke dum. Du forstyrrede min søvn, da du kidnappede Tessas kat. Jeg blev ringet op midt om natten. Spis eller bliv spist, brors! Hvis du lover ikke at skrive her kommentarer igen, eller kidnappe katte, vil jeg, Tommy Seber, overveje at ansætte dig her igen hos Universel Musikgruppe. Det giver da ingen mening. Har vi ikke ytringsfrihed i dette land? Vil jeg kaffe med? Du har en chance mere, livet. Preben! Der var du jo! Preben!